Når man trækker frem og tilbage i den blå, også kaldet A, så ændrer den røde streg sig, altså den hælder mere eller mindre. Når jeg trækker frem og tilbage i den grønne, også kaldet B, så rykker den røde streg sig op og ned ad Y-linjen, ligesom I kan se lige her. Når du trækker i A frem og tilbage, så ændrer det der tal sig, som kaldes hældningstallet. Det stiger og falder efter, hvor meget du sådan hiver i den, ikke? Hvis du hiver i B, så vil det der tal ændre sig igen. Det er krydsningstallet, og det vil også punkt. Det vil også stige og falde efter, hvordan at du hiver i B.